Hej alle sammen. Velkommen til vloggen i dag. Vi er på vej ned for Lemmery. Goddag. Vi er på vej ned for at få noget, hvad skulle vi have? Noget seaweed. Noget seaweed. Og så skulle du ind og købe noget tøj, eller hvad? Jamen nu har vi Mathias med, og han nægter og altså og så med. Og vi købe tøj med dig, eller hvad? Ja. Nå. Altså, jeg ved ikke lige, hvad vi gør. Men vi skal i hvert fald have noget fugt. Men Mathias skal have Bennys bog, ja. Vi skal ned, så vi kan finde Bennys bog. Så vi skulle lige tage Jan og en busk, så vi kan kigge på nogle bøger. Hvad med PewDiePie's bog? What? Er det bare sådan nogle budskaber, eller hvad? Jamen, jeg tror, det er lidt ligesom... Yes! Du husker, det er YouTube, eller hvad? Der er cringe musik. Nej, ikke her. Ja, det er lidt kogt. Er det kogt? Ja. Det var dem der snakkede norsk, eller sådan noget? Ja. Og vi skal lige ind i... ind i Dragon's Lair. Fordi vi havde konkurrencekørende, når vi spiller. Jeg håber ikke, de har trukket vinderen endnu. For jeg vil lige ind og lægge et lod på det. Det var vist verdens største spil, man kunne vinde. Det lød rimelig kogende. Jeg ved ikke, hvorfor jeg... Nu vil jeg bare lige ned og lægge et lod på det. Det kunne være grineren nok at vinde det. Jeg vil gerne have en sæd, fordi man har ikke video? Kasper, må jeg godt få et billede? Jeg vil gerne have taget et billede, altså må godt få et billede, bare lad mig stå og råbe efter mig. Ja, okay, fine. Nå, Mathias, så vil ikke have det der seaweed, vi skal have, så... Hvor måske lige... Åh, hvad laver jeg egentlig? Han vil ikke have... Prøv lige at kigge her. Jeg skal lige finde ud af det. Er jeg zoomet ind nu? Ja. Og nu er jeg stor, ikke? Og nu er det zoomet ud, ikke? Okay, godt. Mathias, han vil ikke have seaweed. Vi kan gå den her vej. Det lyder også sygt kogere. Ja, det ved jeg ikke. Han vil bare ikke, han kan ikke lide fisk. Han er meget kredsen. Så han vil have McDonald's. Og nu går vi ind og får seaweed. Ja. Åh, nej. Crayfish. Så er der særlig kæmpe. Så er der saks ud med seaweed. Vitsi. Seaweedy. Grin. Seaweedy. Hej, tæve. Så er du. Det er tæve. Har du fået din Maggie? Jeg har kun 2 cheeseburger. Okay. Jeg kan ikke smide sig til. Altså, jeg tror bare, det er Monopoly. Bare et helt normalt Monopoly med Pokémon. Med dyrker. Brock's Gym. Var det sådan noget? Ja, ja. Og grineren. Og det er så Geodude, man køber her. Så er det vel måske Geodude og Onyx, man skal købe, og så har man en eller anden gym. Left a blanket wrap bundle on the doorstep. Tror du, det er lavet før, Philip? Drive. Klokken den er 6:45, og vi er på vej ned. Det kan være, vi skal finde noget bag eller sådan noget. Jeg skal i hvert fald have Freja i morgen. EU er her nu. EU må jeg her nu, der er der tættere på Freja. End hvis jeg tog hele vejen hjem til min mor. Men jeg har mit rygsæk med. Jeg skal nok også have mulige andre hendes ting med hjem. Så i morgen altså. Så det kan godt være, at det var bedst, at jeg lige tog hjem med min taske og sådan noget. Men det finder du ud af, jeg skal lige finde ud af det hele og sådan noget. Men nu lige nu skal jeg få noget her mad. Lige skulle købe sådan en lillebrorost med oveni.
Fuck, de dyre, mand. Det glemte jeg lige. Jeg kan slet ikke huske, hvornår jeg sidst filmede, men jeg vil bare lige sige, at jeg hopper i seng nu. Klokken den er, jeg tror nok, jeg er 11, hvis den ikke kun er 10. Jeg er ikke rigtig styr på tiden mere, nu når det er gået tilbage, og det blev så hurtigt mørkt, så det er ikke styr på. Jeg skal sådan forholdsvis tidligt op i morgen, for jeg skal hen Freja klokken 9 hjemme ved hendes mor. Og så, ja, fordi at, jeg skal bare lige have hende til, hej. Bare lige have hende til tirsdag morgen, hvor jeg afleverer hende igen. Så jeg vil hoppe i seng, og så vil jeg slutte vloggen her for i dag, og så håber jeg, I er nødt at se med. Og vi ses i morgen igen. Så det... Ja. Hej hej!